Den første delopgave den går ud på, at man skal bestemme determinanten til matricen AP, og derefter skal man bestemme for hvilket tal P tilhører de reelle tal, at matricen AP den er regulær. Så derfor så starter man med at finde determinanten til AP, og det gør man således, at man siger, at determinanten til AP den er lig produktet af de tre tal, der står i diagonalen, altså 1 gange 2 gange P, det er 2P, plus den værdi, der står på den her plads, og den her plads ganget sammen, det vil sige 0 gange 0 gange 1, det er 0, plus værdien på den her plads, gange den her plads, gange den her plads, det er igen 0 gange 0 gange 1, så det er 0, og så skal man fratrække den modsatte diagonal, altså 0 gange 2 gange 0, det er 0, pladsen her, gange pladsen her, gange pladsen her, op igen 0 gange 0 gange 1, så 0, og pladsen her, gange pladsen her, gange pladsen her, altså 1 gange 1 gange P, som er P, og dermed så bliver determinanten P. Det er sådan, at en matrix den er regulær, for, hvis dens determinant er forskellig fra 0, og da determinanten til AP den er P, så er A altså AP. Den er regulær for alle P, som ikke er 0, det vil sige, at den er regulær, så længe P bare ikke er 0. Og det er besvarelsen på første delopgave. Anden delopgave, den går ud på, at man skal invertere matricen A1, således at man altså finder A1 i minus første. Jeg har skrevet matricen A1 op herover til venstre, og det har jeg simpelthen gjort ved bare at sætte 1 ind på P's plads. Den måde man finder A1 i minus første på, det er at man opstiller en matrix, der ser sådan her ud. Man siger A1, og så har man enhedsmatricen her på den anden side. Og ved hjælp af rækkeoperationer, så skal man så have omformet A1 til en enhedsmatrice, og det kan den, fordi vi ved, at A1 den er regulær, fordi P er forskellig fra 0. Og den matrice, der kommer til at stå på den anden side her, er så A1 i minus første. Så jeg starter med at stille den matrice op, som står her ovenfor. Sådan der. Og så enhedsmatricen på den anden side. Herefter så er det sådan set bare at begynde at udføre rækkeoperationer. Og når jeg ser på den matrice herovre til venstre, og gerne vil have den omformet til enhedsmatricen, så umiddelbart så kunne jeg forestille mig, at der skulle stå et initial et-tal i den første række eller yderst her. Så derfor så trækker jeg den øverste række fra anden række, så jeg får det et-tal hernede til at blive væk. Således der. Så kan jeg lige skrive matricen om, efter jeg har gjort det. Så siger 1, 1, 0. Og så har jeg trukket 1 fra her, så der kommer til at stå 0. Og 1 fra her, der kommer til at stå 1. Og 0. Og 0, 0, 1. Herovre der er ikke sket noget i første række. I anden række, der har jeg trukket 1 fra på den plads der, så der kommer til at stå minus 1, 1, 0. I den næste række, der kommer igen til at stå 0, 0, 1, fordi der har jeg ikke gjort noget. Nu er det sådan, at når man laver enhedsmatricen og de her echelon-matricer, sådan som vi har lært af Mogens, så skal vi have alle initiale et-tallerne til at være det eneste, bortset fra nuller i deres søjle. Så vi skal have det her et-tal her fjernet, og det kan vi gøre ved at trække anden række fra første række. Sådan der. Så får jeg altså en ny matrix hernede, hvor der kommer til at stå 1, 0, 0, 0, 1, 0 og 0, 0, 1. Og herover der trækker jeg så den række fra den række derop, så der kommer til at stå 2, minus 1, 0, minus 1, 1 og 0, 0, 0, 1. Så det vil sige, at nu har jeg faktisk fundet A1 i minus første, fordi den kommer nemlig til at se således ud. 2 minus 1, 0, minus 1, 1, 0, 0, 0, 1. Og det her, det er svaret på opgaven.
Delopgave 3, den går ud på, at man skal finde egenværdierne til matricen AP, som jeg har skrevet op heroppe i hjørnet. Og det gør man ved at finde rødderne i det karakteristiske polynomium. Det karakteristiske polynomium for en matrix, det er defineret som et polynomium, som er afhængig af t, og som er lig determinanten til matricen fratrukket t i diagonalen. Og den måde, man får fratrukket t i diagonalen, det er ved at sige minus t, t skaleret på enhedsmatricen. Tretal hernede, det indikerer bare, at det er en 3x3 matrix, vi arbejder med. Og det vil altså sige, at vi skal finde determinanten til en matrix, der ser sådan her ud. 1 minus t, 1, 0, 1, 2 minus t, 0, og 0, 0, p minus t. Ja. Den måde, vi finder determinanten på, er ligesom i delopgave 1, at vi siger produktet i diagonalen. Så det er 1 minus t gange 2 minus t gange p minus t. Så skal vi lægge produktet af denne plads gange den plads gange den plads til. Det er 0 gange 0 gange 1, der er ikke noget. Og så skal vi også lægge produktet af 0 gange 0 gange 1 til. Det giver igen 0, så der er ikke noget. I stedet for, så skal vi lige trække lidt fra. Vi skal nemlig trække den modsatte diagonal af fra. Men det er igen 0, fordi vi ganger med 0. Så skal vi trække pladsen her gange pladsen her. Pladsen her gange pladsen her gange pladsen her op fra. Det giver igen 0, fordi 0 gange 0 gange 1 minus t er 0. Og så skal vi trække 1 gange 1 gange p minus t fra. Det er p minus t. Det man så straks ser, når man kigger på det her polynomium, og det ser ud som om det går igen i de fleste eksamensopgaver, det er, at faktoren p minus t, den er faktor i begge led, eller herover er der så ikke noget andet end den. Men vi kan også opfatte den som værende, at der står gange 1 herover, ikke? Og så dermed der bliver den en faktor. Og det er altså gennemgående for rigtig mange af eksamenssættene, at der er en faktor, der går igen i ledene, således at det er nemt at omforme ved simpelthen at sætte det her led uden for parentes, så vi siger p minus t gange en parentes, hvor jeg så får de her to parenteser, altså 1 minus t, 2 minus t, og så minus 1, fordi p minus t gange minus 1, det giver det led herovre, ind i en stor parentes, og så vil jeg lige skrive det ud, som der står inde i parentes, således at jeg får p minus t gange en stor parentes her, hvor jeg så har 1 gange 2, det er 2, og 1 gange minus t, og 2 gange minus t, det er minus 3t, plus t, minus t gange minus t, det er t i anden, og så skal jeg trække et tal overfra. Så skriver jeg lige om en gang, så det bliver pænt, så jeg får p minus t, t i anden, minus 3t, plus 1. Nu er det sådan, at egenværdierne, de er rødder i det karakteristiske polynomium, og hvis jeg skal have det her, de måder det karakteristiske polynomium på den her form kan blive 0 på, det er enten hvis p minus t er lige med 0, eller hvis t i anden minus 3t plus 1 er lige 0. Den her, den er jo ganske simpel. Der får jeg direkte ved at sætte t over på den anden side, at den første rod t1, den er lige med p. Og herover der får jeg, at jeg først lige finder diskriminanten til sådan en andengradsligning der, og det er b i anden, det vil sige minus 3 i anden, minus 4 gange a, det er 1, der står ikke noget foran t i anden, gange c, det er også 1, og det bliver lige med 9, kommer der til at stå her, minus 4 gange 1 gange 1, det er 4, så d, den er altså lige med 5. Så kan jeg finde rødderne i det andengradspolynomium der, som nødvendigvis også må være rødder i tredjegradspolynomium, altså det karakteristiske polynomium, fordi parentesen her så giver 0. Og det må være
den gode gamle løsningsformel til angrebslinjen, den siger, at det er minus b minus 3, det er 3 plus minus kvadratroden af diskriminanten, det var 5, kvadratroden af 5. Og så er det over 2a, og a det var 1, så det er divideret med 2. Så det vil sige, at den anden og den tredje rod i det karakteristiske polynomium, og dermed den anden og den tredje egenværdi til matricen AP, det må være T2, den må være lig 3 plus kvadratroden af 5 divideret med 2, og T3, den må være lig med 3 minus kvadratroden af 5 divideret med 2. Nu er det så sådan, at i den næste opgave, der bliver det en fordel at skrive de her to egenværdier på den form, hvor jeg sætter en halv uden for en parentes og siger 3 plus kvadratroden af 5 ind i parentesen, og hernede der får jeg en halv gange 3 minus kvadratroden af 5. Sådan er. Så har jeg altså fundet de tre egenværdier til matricen AP, nemlig den første, T eller med P, altså P er en egenværdi til matricen AP. Så har jeg fundet den anden egenværdi, det er en halv gange 3 plus kvadratroden af 5, og den tredje egenværdi som en halv gange 3 minus kvadratroden af 5. Det er altså løsningen på opgaven. Delopgave 4, den går ud på, at man skal finde ud af, for hvilket tal P matricen AP er henholdsvis positiv definit, positiv semidefinit og indefinit. Og det gør vi ved at se på de tre egenværdier, som vi fandt i sidste delopgave. Vi starter med faktisk lige at kigge på egenværdi 2 og egenværdi 3. Den første af de to, altså egenværdi 2, den giver lidt sig selv, hvor stor den er, fordi at 3 er positiv, kvadratroden af 5 er positiv og gange en halv, så det må være positivt, det er større end 0. T3, der kigger vi på det, der står inde i parentesen, og 3 det er større end kvadratroden af 5, så det vil sige, at det er en halv gange et eller andet positivt, den må altså også være større end 0. P, den kan jo altså tilhøre alle reelle tal, og for at den her matrice AP, den skal være positiv definit, så skal det altså gælde et eller andet om den første egenværdi, som er den eneste, vi ikke har afgjort endnu, om den er positiv eller negativ. Definitionen på positiv definit, det er, at alle egenværdierne de er større end 0, så derfor så skal P altså være større end 0, fordi både egenværdi 2 og 3, de er allerede større end 0, så her der bliver kravet, at P det er større end 0. Nu skal vi så afgøre for hvilke P-værdier, at AP den er positiv semidefinit. Positiv semidefinit. Og definitionen på, at en matrix den er positiv semidefinit, det er, at alle egenværdierne er større end eller lig med 0. Og det gælder altså allerede om egenværdi 2 og egenværdi 3. Så det er kun egenværdi 1, der er krav til, og kravet det er, at den skal være, som sagt, skal være større eller lig med 0, så P den skal være større eller lig med 0, større end eller lig med 0. Nu skal vi så afgøre, for hvilke P-værdier af P, at matricen AP den er indefinit, og at en matrice den er indefinit. Det vil sige, at den både har positive og negative egenværdier. Og vi har altså allerede positive egenværdier, så det vil sige, at den må være indefinit for alle de værdier af P, hvor den første egenværdi den er negativ, og det er den jo i sagens natur for P mindre end 0. Så svaret på opgaven, det er altså, at matricen AP, den er positiv definit for P større end 0, den er semidefinit for P større end eller lig med 0, og den er indefinit for P mindre end 0.